Hvad kan du forvente af os? Først og fremmest dedikation. Du vil fra start blive mødt med en stor interesse. For eksempel vil vi altid lytte grundigt til dine behov og stille spørgsmål, så du kan nyde godt af vores erfaringer fra mere end 40 års arbejde med støbte metalemner og overfladebehandling. Vores fornemste opgave er nemlig at gøre dit produkt endnu bedre. Du vil samtidig opleve, at vi er fleksible og åbne, også når det gælder leveringstider og seriestørrelser. Du kan fx bruge os til hele processen, fra idé til færdigt emne, og vi kan også give dit produkt overfladebehandling, såsom forkroming eller lakering. Vi kan samarbejde om meget, helt frem til endelig modtagelse og levering. Du får kort sagt en engageret partner, der vil gøre dit produkt bedre, f.eks. på kvalitet, finish, holdbarhed, funktion, konkurrencedygtighed og pris. Men alle kunder har forskellige behov og ønsker, så det er derfor, vi siger: We support great design. How may we support yours?